Good morning. Good morning. Detektiv Conrad? Hej, Bøj. Vores kæreste kommer med til igen. Dengang er det en ung mand. Møde på Rigshospitalet om 20 minutter. Lyden ligger i lokal 14. Det er i orden. Jeg er på vej med sammen. Hej. Good morning. Detektiv Conrad? Det er godt, du er kommet så hurtigt, detektiv. Men jeg kan så ikke give dig ret. Hvad har vi så med at gøre i dag? Vi har med patient case 6924 at gøre. Der er tegn på mekanisk afklemning af karotisarterierne. Jeg har faktisk kunnet tyde, at manglende ildtilførsel til hjernen har medført bevidstløshed på stedet, fordi blodtrykket i arteria carotia interna er faldet drastisk, og vertebralis arterierne ikke alene har kunnet opretholde cirkulation i cerebrum. Min estimation vil være, at patienten er død inden for få sekunder. Og på dans? Hvad mener du? Det er en helt almindelig strangulation, ligesom alle de andre kvælninger, jeg har vist de sidste par måneder. Skal vi ikke tage til dig og drikke en øl? Til mig? Ja, altså, det er ikke så godt hjemme for mig. Ikke i dag. Jo, selvfølgelig. Det kan vi godt. Lad os gå med det samme. Hvad? Har du skal tage din kælder? Nej, ikke endnu. Det kunne lyde godt. Bernhard? Bernhard, det var dig? Hallo? Kæft. Du skræmmer mig. Med det? Han. Han er for helvede, mand. Ja, hvorfor er du ikke med? Hvad er der så med mig? Jeg kommer nu. Hvad? Tænker du ikke, at jeg stadig bliver brugt engang med? Jeg mener, rimelig syret at tænke på, at han ikke er her længere. Skulle du ikke holde en pause for arbejde eller for sagen eller noget? Forresten, det her ikke det. Detektiv Conrad? Goddag, detektiv. Det er Dr. Barnager. Jeg har lige afsluttet obduktion af patienten i 24. Jeg har faktisk billeder til dig snart. Tusind tak skal du have, doktor. Kan jeg ikke forresten få dig til at sende filerne for de gamle offer? Min studieassistent, han har skulle smide dem væk allerede. Jo, selvfølgelig. Perfekt. Jamen, jeg ringer, hvis vi har brug for mere så. Hej.
det var langt værd. Mm. Men har du forresten hørt om min mors nye projekt, hun er begyndt at plante chiliplanter sammen med sine kartofler ude i haven. Og det hele startede ligesom med, at Jens han for 5 år siden havde købt de her papkasser til hende, så hun kunne skille mad og lave sit eget økovenlige. Det var ligesom gjort i snart 5 år, og det er fantastisk. Hvad vil du ikke efter? Kom nu.